Vores næste taler er Erik, som vil tale om, hvad der er en god idé, og hvordan undgår du de dårlige idéer. Erik har en baggrund som astrofysiker, har en solid faglig baggrund og god praktisk erfaring fra koloplast, hvor han arbejdede med innovation. Og det arbejder han nu med i sin egen virksomhed. Det Erik vil komme ind på, det er, hvordan du kan undgå de 3 største idéudviklingsfejl, som de fleste begår. Hvordan du kan screene innovative idéer, og hvordan du kan lære at designe idéer i stedet for at få idéer. Velkommen til Erik Micheelsen, direktør hos Innovation Embassy. Tak. Goddag. Hvordan går det? Jeg føler mig sådan lidt med som et eller andet Justin Bieber eller sådan noget med den her. På vej herover, der var noget, der lige pludselig gik op for mig. Der var faktisk 2 ting, der gik op for mig. Det ene det er, at der var jo et tidspunkt, hvor der ikke var nogen, der boede her i Danmark. Altså, vi tager selvfølgelig 1000 år tilbage, ikke? Men, altså i stenalderen selvfølgelig. Men der var jo et tidspunkt, hvor der ikke var nogen her. Har I nogensinde overvejet det? Og at der var nogen, der på en eller anden måde... Altså fordi vi skal tale om idéer, hvad der er gode idéer og dårlige idéer og sådan noget. Og i det, der synes jeg også, der hører med det her med at lede innovation. Der er en eller anden leder, der på et eller andet tidspunkt har sagt, at vi skal op til Danmark. Det synes jeg er sådan rimelig... Altså jeg forestiller mig en eller anden retning af, at vi har nogle af de her tribes, de er lige nord for Alperne. Og der er sådan en aften. Der er et eller andet bål, grill, frisk dårdyr, mammutsteaks, hvad det har været. Og så har det sådan skulle tage stilling til, hvor skal vi nu hen? Og så er der nogen, der sådan har sagt, vi drejer til venstre. Jeg synes, der måske kunne være en meget god idé. Rivieren og Italien, Spanien og sådan noget. Og så var der nogle andre, der sagde, nej, vi tager til højre, eller i hvert fald nordpå. Deroppe. Ikke? Der er koldt. Kom, den her vej. Og det regner. Følg den sorte sky, eller et eller andet. Jeg ved ikke helt præcis. Jeg synes, det var meget morsomt. Men starten på den danske historie på en eller anden måde, ikke? Kulde, mere kulde. Og vi kan lide det. Men jeg skal fortælle om idéer. Og det er noget, som jeg har beskæftiget mig med. Føler jeg selv i hvert fald hele mit liv. Måske er der nogle af jer, der godt kan genkende noget af det samme. Jeg har tænkt mig at gennemgå. Nu blev der nævnt 3 ting, som jeg vil gennemgå. Og dem skal jeg også nok gå igennem. Men de 3 ting, som jeg virkelig har tænkt mig at tage jer igennem, det er, hvordan er en idé sat sammen? Altså, der er nogle elementer, der indgår, at en idé bliver sat sammen. Så har jeg tænkt mig at tale om, hvordan man får innovative idéer, og jeg har tænkt mig at tale om, når man nu har fået en innovativ idé, hvordan gør man den så til virkelighed? Det er sådan ret meget, ikke? Og det, hermed kommer vi så til nummer 2 ting, som jeg lige har fået at vide, det er, at jeg har ikke så lang tid, som jeg troede, jeg havde. Så nu bliver det rigtig spændende. Og hvorfor kan jeg så tale omkring de her ting? Det kan jeg, fordi at jeg har arbejdet med idéer, jeg tror, sådan professionelt siden 90'erne. Jeg har blandt andet været Technology Officer på Koloplast, hvor jeg stod som ansvarshavende for radikal innovation. Var med til 3 succesfulde launches. Det var ret glad for. Jeg har været mentor for startups. Nu der hjælper jeg nogle ledere med deres virksomheder omkring innovation. Og så er direktør i Innovation Embassy, og vi er lige gået i gang med at udrulle en helt ny strategi, hvor vi skal implementere Innovation Embassies i væksthuse, coworking spaces. De har alle sammen nogle ressourcer, som går imod innovation, men de har ikke sådan en samlet portfolio. Men ved at der er nogle huse, der går sammen, så lige pludselig så begynder man at få sådan en spændende innovationspakke. Så det arbejder vi med. Så kan I kigge på det her billede her. Og nu vil jeg gerne have, I heroppe tænker, det der, det er umuligt. Det kan ikke lade sig gøre. Er jeg gået 1000 år tilbage i tiden? Eller hvad er der sket? Fordi det der vikingskib, det var jo for 1000 år siden. Det eksisterer jo ikke nu, vel? Og alligevel jo, fordi der er nogen, der var så vanvittige, de fandt på, at vi skal lave sådan et vikingskib. Og ideen omkring vikinger er for mig et af de her danske historier, som jeg synes, der er helt fabelagtigt at snakke om. Men set med innovationsøjne, så er der så mange elementer i vikinger og vikingeskibe. Hvordan de opførte sig, hvad de gjorde, hvad de lavede.
hvordan de bygger skibene, som der går igen, når der vi taler om innovation. Og hvem det nu end er, der fandt på at lave det her vikingeskib. Jeg forestiller mig, at det startede med det her. Nu er det desværre, det var det klareste billede, som jeg kunne få af det. Jeg håber, I kan sådan cirka se, hvad det er. Det er Skuldelev. Vi er tilbage i 50'erne. Der fandt de 5 skibe. Ikke 1, men 5 skibe. Og det er de skibe, som der i dag er udstillet på Vikingskibsmuseet. Og det lykkedes dem at få det her op. Det er jo stort set slam, der bare er i en bestemt stilling. Hvis man rører ved det der, så går det bare i stykker lige med det samme. Det var et af de helt store problemer, de havde. Og det lykkedes dem ikke alene at få det vokset og behandlet og alt muligt, men at få lavet et helt museum omkring det. Og så gik de skridtet videre. Vi skal lave et vikingskib. Og det er jo en sindssyg idé. Det er en sindssyg tanke, fordi det eneste, de sådan set havde at gå med i starten, det var et eller andet, der foregik op i nogens hoved. Der var en vision. Nogen havde en vision om at lave sådan et vikingskib. Men det, som de havde at arbejde med, det var det her. Pindebrædder. Så på en eller anden måde, så har der været en proces, der er kørt for de her mennesker, og nu gætter jeg bare, hvordan den proces den har kørt. Men det har lyttet noget i retning af det her. En eller anden har sat sig ned og har tegnet, sådan her kunne det gå hen og blive til virkelighed. Det her, det er en tegning. Der lavede en lille pige, som hedder Maja. Jeg tror ikke. Altså, den voksne tegning, som der blev lavet i sin tid, jeg tror ikke, den var så meget bedre end det der. Det var nok meget det samme. Og så er det lykkedes dem på en eller anden måde at gå hen og få lavet det, man kan kalde for et blåprint. Altså en nøjagtig tegning med alle de detaljer, der skal til. Afstanden og også forstand på teknologierne og materialer og alt, hvad der skulle til for at kunne lave sådan en vikingeskib. De har fået testet og afprøvet en hel masse af de praktiske ting, der skulle til for at lave sådan et skib. Blandt andet for eksempel sådan en ting, som vidste I, at det her med egetræ, at der skal man altid skære med årene, for det giver, at man får sådan nogle tynde planker, som er enormt stærke, men vejer næsten ingenting. Så de her vikingeskib, de vejer stort set ikke noget. Og så til sidst, efter en beslutning om, yes, vi bygger det her skib, fordi vi har tjek på det, som vi skal tjekke på, så bygger de den sørme. De søsætter den. Og det gør, at drømmen pludselig er blevet til virkelighed. Et eller andet i den retning. Og jeg ved det, fordi jeg stod nede på kajen den dag, hvor de søsatte skibet. Og det er her, hvor ideen omkring innovation for mig begynder at opstå. Ikke med forretningen, fordi man kan sige, at det her det var rimelig meget homebrew. Det var for deres egen skyld, at de lavede det. Det er ikke fordi, de har tænkt sig at gå hen og blive mange millionærer på det. Men da det var, at det skib, det sejlede ud fra havnen, og de så trak i årene. Det første, der skete, det var, at den kom op på planen. Der var noget, der skete, som ingen havde forudset ville ske. Godt have troet, den ville kunne komme op på planen, men bare af, at der var nogen, der sådan hæv i årene. Godt mandetræk. Så jeg talte omkring det her med visioner, og omkring det her med at være sådan meget konceptuel, omkring det her med at være innovation. Og det er noget, som jeg har arbejdet med i lange perioder. Jeg har en oprindelig baggrund, som det blev sagt, som astrofysiker. Og en af de ting, som vi får at vide, eller når det er, man studerer astrofysik, udover en masse matematik og kvantemekanik, så bliver det hamret ind i os dag efter dag. I kan ikke røre ved galaksen rent fysisk. Det går ikke. Sorte huller? Nej, glem det. Tidens begyndelse? Heller ikke. I må forestille jer, hvordan det er. Det eneste, vi har arbejdet med, det er det lys, der kommer ud fra rummet og ned til os. Og ud fra det, der skal vi gerne kunne beskrive alle de her fantastiske objekter. Og for mig det er det meget det samme på den måde, som innovation i virkeligheden virker. Hvis vi nu går et skridt længere tilbage i tiden, så er det for mig, det starter her i San Francisco, fordi der er jeg født og opvokset. Og hele det her Silicon Valley miljø, og der var jeg selvfølgelig for lille til at fatte, hvad det var, der helt præcis foregik. Men så desværre, som sådan noget kan ske, så mine forældre blev skilt. Som 10-årig, der kommer jeg til Danmark, og der skal jeg skifte det her billede ud med det her. Det var jeg meget tilfreds over. Hvorfor drejede hun ikke til venstre? Nej, vi var der faktisk. Ej, faktisk, jeg laver fis. Jeg kan godt lide det. Altså, og min søn, han har en t-shirt, hvor der står, Thank God, summer's over. Og så er der sådan et billede af ham ude og stå på ski. Ikke? Så der er selvfølgelig meget glæde over det. Og jeg tror da også ind i den her historie. Ikke? Fordi en ting, det er at være i USA og få sådan noget dansk møblement derovre. Men en anden ting, det er faktisk at være her, hvor de her historier sådan set har opstået. Og er blevet til det her. Og igen, der kan I se det her med form og funktion, der går på en eller anden måde op i en højere enhed. Og for mig er det fuldstændig essentielt. Og det er ikke, fordi jeg er i gang med at slå et slag for design. Fordi jeg elsker design. Det er ikke det. Men når det er, at formen får en funktion,
Og det er en abstrakt ting, jeg lige sagde. Altså, det er ret vidtgående. Det er ret vildt. Men når det sker, så er det, vi går hen og får en innovation. Og derfor, for sådan at prøve at kategorisere, hvad det er for type idéer, som vi går hen og får, når vi arbejder med innovation, så vil det lynhurtigt tage jer igennem 4 kategorier, som jeg arbejder med. Det første, det er... Kom frem. Der. Homebrew. Og det er også sådan, hvis det er, man arbejder i et laboratorie, det er sådan nogle små værktøjer eller ting, som produkter, som vi går hen og bruger bare for os selv, ikke for nogen andre. Hvis I laver stearinlys i hjemmet, hvis I laver mad i hjemmet, det er bare for jer selv, ikke også? Men vi kan tage nogle af de her løsninger, og vi kan ekstrapolere dem, gøre dem meget større. Så for eksempel, så det her, det er trommer, som man har fundet ved en stenalderbrugeplads. Nok den, oprindeligt. Det kan blive til sådan en koncert. Jeg hørte her forleden, Justin, ikke Timberlake, men Bieber, da han var her på besøg. Han havde 27 lastbiler med alt hans grej. Når det er, vi kommer op i den der kategori, hvor det er, vi har gjort det meget stort, sådan, så det er over det hele. Det er mange mennesker, der skal på. Det er meget komplekst. Det er virkelig mange ting, der skal hænge sammen. Og så kan der så ske det, at når det er, man tager sådan en idé og arbejder videre med den, udvikler den, så sker der en transformation, hvor lige pludselig at man får essensen sådan set gjort mere kompakt, og man kan få den mere hjem. Kompleksiteten er stadigvæk høj. Så her, man er stadigvæk nødt til at forholde sig til teknologierne. I skal vide, hvordan I skal betjene sådan en fætter der, før at den begynder at spille musik. Ja, ikke? Og man skal dreje på den og alt muligt. Hvis I har en PC, så er der en masse ting, som man skal kunne forholde sig til på en PC, for at få den til at gøre det, man gerne vil have. Og det er fuldstændig i modsætning til den sidste kategori, hvor at man vender tingene på hovedet og siger, nu skal vi gøre tingene helt enkle. Vi skal designe en oplevelse. Så her er der en service, vi gerne vil levere. Og det her, det var jo derfor, for eksempel, efter min bedste overbevisning, hvorfor det var, at Apple, at det slog Nokia af markedet. Fordi de gik fra den kvadrant, der var deroppe, hvor Nokia var, og herned. Og sagde, nu designer vi simpelthen en service, som vi går hen og leverer for jer. Hvor mange her har iPhones? Er I tilfredse med den seneste opdatering? Brugerflade? Vel? Hvad er der sket? Der er noget med, der er sådan en grønt lys her, ikke? Der. Haha. Så de var her, og nu begynder de sådan stille og roligt at bevæge sig heroppe igen, ikke? Og hvad sker der så? Så er den her plads, den er lige pludselig ledig. Det er jo spændende, ikke? Så nu må vi se efter alle sammen, om ikke der er nogen, der går lige pludselig hen og tager fat i den. Så hvordan opstår så nogle idéer her? Det er den bedste måde, som jeg kan gå hen og beskrive processen. Det første, der sker, det er, at vi får en basecamp. Der er et eller andet der, i en organisation, eller hvor vi nu er henne, hvor der vi siger, at vi har brug for en innovation af en eller anden art. Og den kan vi godt forestille os, hvordan den skal være. Jeg skulle gerne opstå et eller andet tal et eller andet sted. Dernede. Her. Vi forestiller os ideen, jeg starter lige forfra. Basecamp. Vi går hen og undersøger, hvad der skal til, for at vi kan lave en innovation. Tanken er, og det er bare et leg, vi laver, hvis det er, at vi kan komme hen over det her bjerg og komme herned, så har vi innoveret et eller andet. En del af Basecamp-øvelsen, det er at sige, vi forestiller os på forhånd, hvad det vil sige, at vi har innoveret noget. Er I med på den? So far, so good. Godt. Så er der gået legalt i overførsel mellem Keynote og PowerPoint. Det beklager jeg. Så er der 4 rum, som man kommer igennem. Og de her 4 rum kan man faktisk gå igennem på i forskellige rækkefølge, hvis det er det, man har lyst til. Det første rum, som jeg nævner, hedder inspiration. Hvor at ideen er ikke, at man går hen og får idéer. Hvor man så plukker et af de her idéer og udvikler. Man splicer de her idéer sammen med en bestemt teknik. Og ud af det opstår der noget nyt, noget overraskende, som man ikke lige havde forestillet sig på forhånd. Og dem kalder vi for koncepter. Deroppe. Prototypen. Er der nogen af jer, der har hørt det her nyt frækkende ord? Det går så set på noget, som jeg synes, der er fuldstændig essentielt. At kigge på sin innovation som en historie, som man folder ud. Gør mere og mere konkret. Så er der et område, som der hedder viden. En hver af de her koncepter, som vi har, er faktisk ret skrøbelig. Det er bare et billede, som vi har i vores hoveder.
Og for at det kan komme og blive til live, så afhænger det ufattelig meget af, at vi har den rette viden. Så hvis det er, at man har en idé, hvor i for eksempel der er et chip, eller en solcelle, eller noget lignende, men vi ikke har helt begreb om, hvordan at det skal virke, så falder ideen til jorden. Har vi forstand på de der teknologier, jamen så lige pludselig så bliver den idé meget mere stærk, men man er meget mere overbevist i, hvordan man forklarer om den her idé. Og det gør, at når vi er på toppen, så er det, at vi har det, som vi normalt kalder for en idé. Og jeg tror, det kan hjælpe lidt at tænke i, at vi som mennesker bor i tribes, meget nemt enten på den ene side af bjerget, hvor tingene er ret abstrakte, eller over på den anden side, hvor tingene er meget mere konkrete og håndgribelige. Så på den anden side af bjerget, der har vi meget mere sådan projektlederagtigt, kan man sige, nogle checklists, som vi skal lave. Også nogle tests, som vi skal lave. Meget fysisk. Så for en given idé, som vi måtte have, hvis det er, at vi kan komme igennem en checklist af ting, som vi ved, det her det skal vi have fuldstændig styr på. Alt fra patent til budgetter, til produkter, produktion, hvad det måtte være. Jamen så kan vi lave den her innovation. Business case og prototyper. Vi tager en beslutning. Vi laver den. Præsenterer den. Hvis det ligner det, som vi havde forestillet os på forhånd, presto, så har vi lavet innovationen. Lyder ret let, ikke? Og til sidst, så har jeg et redskab. Det her er for mig helt essentielt. Fordi en ting det er, så at vi kan gå hen og få de her idéer. Men det at komme over, hvis jeg lige går tilbage hertil, det med at gå hen over toppen af bjerget heroppe. Det er den rejse, der er mellem, kan man sige, det er meget abstrakte, og så over til det konkrete. Det kan vise sig, at der er et patent, der er i vejen for, at man kan gå videre med en idé. Så må vi tilbage over og hente noget ny viden. Okay, den idé, sådan som vi forestiller os, det duede ikke. Finde en ny måde at gøre tingene på. Haha, nu kom der et gennembrud. Vores forhold, det er i orden. Vi kan køre videre. Nu skal vi så over til, at der er nogen, der skal gøre noget. Uden handling, så duer det ikke. Og vi skal også have de rigtige ressourcer. Hvordan pokker finder vi ud af, om vi har det hele med? Og sådan et redskab har jeg lidt efter i årevis. Jeg kunne ikke finde det, så jeg måtte udvikle det. Jeg kalder det for CoCreation Cards, og det er fordi, jeg har det med at facilitere innovation med meget stor mængde mennesker. Og det vi gør, det er, at vi tager sådan en idé, og vi deler den op i temaer. Jeg skal nok komme med et eksempel lige om et øjeblik. Så vi har et tema for en eller anden given idé. Hvis det nu er et krus, hvor der er en solcelle på, der gør, at min kaffe, der er i, den er altid varm nok. Så kunne et tema, det kunne lige præcis godt være teknologi. Det kunne også godt være, at det handlede om håndtering, eller det kunne være temperatur, hvad vi nu synes, der er væsentligt. For hver af de her temaer, der kan vi så stille nogle kritiske spørgsmål. Hvis det er, at vi har viden til at kunne besvare de spørgsmål, så kan vi drage en konklusion. Det gælder om at samle konklusionskortene op. Og det er så enkelt at facilitere, som det jeg lige har forklaret jer. Der er ikke mere i det. Hvis I kan samle de grønne konklusionskort op, så har I jeres to-do-list, starter ovenfra og ned efter, og I har sørget også jeres indkøbsliste over alle de ting, som I skal købe. Og så har jeg noget, som jeg kalder for det sorte kort. Det sorte kort går på, at vi kan have mange meninger omkring de her idéer. Det har vi set før. Vi har prøvet det. Nej, det kan man ikke. Det kalder jeg så for det sorte kort. Og folk, de skal omformulere deres meninger om til enten et kritisk spørgsmål, som de måtte have, eller noget viden. Så jeg ved det her. Derfor så kan vi ikke gå videre, for eksempel. Okay, men så kan vi mindst forholde os til det. For ellers så er der mange gange, så bliver de showstoppers. Så nu tager jeg et innovationsteam. Jeg kom bare med 3 tilfældige temaer. Der kan godt være 5, 6, 8 stykker. Kompetencer, Innovation Lab, jeg elsker innovationslabs, og arbejdsgang. Hvilke kompetencer skal vi have? Der ved vi måske noget, der gør, at vi ved, hvad det er for nogle kompetencer, vi kan drage en konklusion. Vi skal have en forretningsleder, vi skal have en facilitator, hvad det nu måtte være. Det kan være, at vi skal have nogle eksterne. Det er meget hip med crowdsourcing her for tiden. Under Innovationslab, jamen er det et fysisk miljø, vi taler om, eller er det et virtuelt miljø, vi taler om? Det her det er måske nogle vigtige spørgsmål, som vi skal have besvaret, før det er, at vi ligesom kan gå videre med det her innovationsteam. Og til sidst, så er der den, der hedder en idé. Hvis det er, at man ikke ved, de facto ved, hvordan man skal besvare spørgsmål, så må man gerne komme med en idé. Og det er også fordelen for mig ved det her redskab, fordi det gør, at idéer har man hele tiden lov til at komme med. Det virker ligesom lim, der hjælper med at kunne drage de konklusioner, som vi har behov for. Og da der er en struktur, så er der aldrig sådan, så idéerne kommer til at komme på og styre hele showet. Dem lægger man ind,
der, hvor det er, at de strukturelt skal være. Og det var sådan set, hvad jeg havde forberedt for i dag. Tak skal I have.